Følg venligst disse instruktioner. Start med at binde dine trampesko ekstra fucking stramt, så de ikke går op under din trampesektion. Derefter finder du dit valgfri trip-middel frem. Dine personlige favoritter er ecstasy, svampe eller LSD. Nu indtager du dit trip-middel. Og gør dig klar til at dakke til dine knogler brækker. Du er nu klar til at dakke til din p-kryger af. Så kom så i gang med at dakke.